skal være dygtigere til at sørge for at sætte en ære i og en selvforståelse omkring, at vi alle mand forsvarer, vi gør alt, hvad vi kan rent forsvarsmæssigt for at komme til at stå rigtigt på banen. Der er nogle små ting rent defensivt, hvor vi skal stå en lille smule tættere imellem kæderne, så der ikke kommer mellemrum og så videre. Det bliver specielt afgørende i forhold til den der fredagskamp, vi har mod Lyngby, så det gør vi selvfølgelig alt, hvad vi kan for. Men hvor meget føler du egentlig, at defensiven er skyld i de tre mål i dag? Nej, men det er jo mirakler. Altså, som jeg sagde før, det er jo et mirakel, at Skidt Larsen laver et saksespark. Det er jo et mirakel, at Gammelby træber til at to mand og sparker med sin kolde venstre over den lange hjørne. Altså, det er altså, Silkeborg må jo alt andet lige i hvert fald have opbrugt meget af det heldige eje sæsonen i dag. Fordi vi gør nok til at vinde, og vi sandsynliggør også, at vi skal vinde den her fodboldkamp på alle parametre. Vi blev alt for passive nede bag, vi får ikke skubbet op, og de får for meget plads. Så er det godt, at de rammer bolden pisse dårligt på to, at det er pisse heldigt, men de får for meget plads, og han får lov at trække ind i banen, kan forbi to, og på den anden får den lov at dumme ned. Altså, det er bare, vi er bare for passive. Altså. Dit eget mål får et flot indlæg fra Frederik Møller? Ja, jamen, jeg tager chancen og håber på, at den kommer til forreste, og det gjorde den så, og den lå super godt, og så var det dejligt at få puttet den ind. Og lidt senere faktisk også et rigtig flot langskud derinde, som desværre lige tager underkanten overlæggeren og springer ud igen. Ja, jamen sådan er det. Det er langt udefra, jeg tager chancen, og så er det bare ærgerligt, at den ikke går hen lige der. Kan du bruge man of the match til noget i dag, eller står du blot og ærger over, at I har mistet 2 point? Ja, man kan altid bruge, at man har spillet en fin kamp, men jeg er mest ærgerlig over, at vi egentlig det føles som nederlag, når vi er foran 3 de sidste 20 minutter, så det er nok det, der sidder mest i mig lige nu. Som målmand er det lidt sjovt at lukke 3 mål ind, specielt når vi tager 2 point, som jeg føler, fordi hvis vi bare holder Silkeborg for at score en 5-10 minutter efter vi har scoret på 2, så tror jeg, de knækker, og så er det frustrerende, at de skal have medvind ved at score lige bagefter. Det er surt og ikke godt nok også.